We're back, baby! Woo! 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 Tilbage på Ironman-programmet. Tilbage på gelrejsen. Jeg skal løbe 26 km. Jeg er mega træt. Jeg har lidt travlt. Jeg har lidt stress. Ja, du skal da ikke få stress. Jeg har sovet så dårligt de sidste par dage, så jeg er ikke sådan lige helt gear. Men jeg har sagt det på internettet, så jeg bliver nødt til at gøre det. Jeg skal altid gøre det, man siger, man gør. Ikke? Så er jeg i gang, og jeg løber virkelig langsomt, føler jeg. Men det er fordi, jeg prøver at dyrke de der zone 2-ture, som skulle være mega gode for motoren, og ikke slider lige så meget på kroppen, siger de kloge. Det er tid til første gel. Ej, det kan jeg altså ikke lide. Jeg skal gels. Jeg keder mig, jeg skal til at tage min tredje gel. Det er ikke engang sjovt. Godt tip at drikke efter. Jeg hygger mig, jeg løber bare og hører gamle club bangers. Det elsker jeg at gøre, når jeg løber. Det minder mig bare om sådan the good old days. Eller måske bad old days. Jeg tænker tit over kontrasten mellem, hvem jeg var og hvem jeg er nu. I gamle dage havde jeg jo nok tømmermænd på en søndag. Nu løber jeg 26 km. Jeg keder mig så meget lige nu. Jeg er på 23. Jeg er snart færdig. 26. Så er det overstået. Yes.